Hej, det er Jesper fra jesperbergstrøm.com. Jeg håber, du har det godt. Jeg holder en, synes jeg selv, en meget dejlig, velfortjent fridag her i dag. Det er første sådan arbejdsdag efter påsken, og jeg har hygget mig. Jeg har simpelthen fået sovet længe og drukket et par kølige ryller, og bare hygget mig generelt med familie og været i sommerhus. Alt muligt dejligt. Og nu sidder jeg faktisk et fantastisk sted, du skal lige se det her. Det er ude ved Nordhavnen, et dejligt sted, hvor der er vand alle vegne. Det er sådan et lille hemmeligt getaway-sted der. Og nu tænker jeg lige, at jeg vil lave en video til dig, fordi jeg har nemlig lige talt med en kunde for en stor virksomhed. Og de skulle booke mig til tre foredrag og tre workshops. Og hun sidder så hende her, HR-kvinden, og skal lave en tekst på de her workshops, jeg skal lave. Og hun synes, det er lidt svært, og så sidder vi og taler lidt frem og tilbage om det. Og så kan jeg jo se, at der er et mønster i mange folk, der synes, det er svært at skrive salgstekster eller bare generelt at sælge. Og det er, at de fleste mennesker, de gør det, man i gamle dage ville kalde at være en produktbeskriver. Det vil sige, at man beskriver sine produkter. Problemet ved det er bare, at det er ikke det, der sælger. Fordi at det kan godt være, at du vil sælge mig en mobiltelefon, og så fortæller du mig, hvor mange komponenter der er i, og hvor mange pixels skærmen er i, og hvor meget gigabyte der er på nettet, og upload og download, eller fanden, jeg har ikke forstand på det, men det er, at du beskriver ligesom selve produktet, og hvad produktet indeholder og kan, og alle de der faktuelle ting, men det sælger altså ikke. Det, du skal tænke på, som du udmærket også godt ved, det er, at hver gang du skal sælge noget til folk, om det er budskaber, meninger, holdninger, produkter og løsninger, så sidder alle mennesker, inklusiv dig selv, måske også lige nu med den her video, og tænker, what's in it for me? Altså, hvad får jeg ud af det her? Og det, min pointe er, det er, at når du skal sælge noget, når du skal sælge dig selv, eller hvad du nu skal sælge, budskaber, løsninger, produkter, så skal du altid kommunikere i det, som man kalder udbytte muligheder. Det vil sige, hvad er det for nogle muligheder, kunderne får ud af at bruge det produkt, du har. Så jeg kunne godt sige, at hvis jeg skulle sælge dig et foredrag eller en workshop, så kunne jeg sige, at jeg snakker om de sidste nye undersøgelser for MIT, og jeg taler om den kognitive diamant, og jeg taler om kropssprog og hvilken betydning det har for dig selv og alle mulige ting, hvor man tænker, hvad fanden skal jeg bruge det til? Ja, hvad skal du egentlig bruge det til? Og det, du skal bruge det til, det er det, jeg skal kommunikere til dig, så du har lyst til at købe det. Og jeg kunne også sige til dig, at hvis jeg skulle sælge dig et foredrag, så i stedet for at fortælle, ligesom, hvad der var indholdet, så kunne jeg sige, jamen, det, som du får ud af det, det er, at du bliver meget bedre til at kommunikere med dine kunder. Du bliver bedre til at læse købsignaler på dine kunder. Du får, jeg giver dig de fem hyppigste købsignaler. Det vil sige, når du sidder og taler med en kunde, så kan du læse præcis, om de er klar til at købe eller ej. Jeg giver dig nogle værktøjer til, hvordan du kan blive bedre til at påvirke kundens hjerne, så de har lyst til at købe af dig, i stedet for at du skal sælge. Jeg giver dig bedre værktøjer til, hvordan du kan skabe den bedste tillid og kemi til kunderne, så de har lyst til at købe af dig. Og så kan jeg blive ved. Forstår du, hvad jeg mener? Så der er forskel på, at du beskriver selve produktets indhold, eller du beskriver udbyttemulighederne. Hvad får kunden ud af det? Så hver evig eneste gang, du taler med nogen, du skal sælge noget, så skal du tænke på, at de sidder og tænker, okay, nu har du sagt noget, og hvad får jeg ud af det? Og hvad får jeg ud af det? What's in it for me? Så altid kommunikere udbyttemulighederne, i stedet for selve produktets beskrivelse. Og det er altså, jeg ved godt, det kan være logik for husmænd for nogen, men de fleste mennesker, de laver den samme fejl igen og igen og igen, og de beskriver alle detaljerne, men de glemmer ligesom at tænke over, jamen kunden sidder og tænker, hvad får jeg ud af det her? What's in it for me? Så helt klassisk, udbytte mulighederne, i stedet for at være produktbeskriver, som man sagde i gamle dage. Jeg håber, det her det hjælper lidt på det. Så se bare selv og tænk på, what's in it for me? Vi ses.